Velkommen til kunstkalenderen. De mest kendte af Hammershøis værker er nok de her indendørsværker, som det maleri, vi kigger på. Man kan blive helt bekymret, fordi ofte er vi jo i en stue, og ofte er vinduet lukket. Kommer man udenfor? Kendte Hammershøi til naturen? Kom han udenfor? Ja, det gjorde han, og fik skabt rigtig mange værker, som jo ikke er i familie med vores. Han den igen. For samme år, som det her er malet i 1901, maler han det her fra Fortunen. Så ja, han kom også udenfor og arbejder med noget af det, som er et særkende for Hammershøi, nemlig lyset og linjerne. Fuldstændig fascineret af, hvad træerne kan, og skyggerne her også. Der er forskellige ting, der bliver afprøvet i hans landskabsmalerier. Her kan man se, det er sådan et relativt tidligt værk, at han nærmest laver en diagonal i billedet. Og det var meget almindeligt på det her tidspunkt, man forsøgte at skabe noget dybde ved at lave diagonaler. Det, som Hammershøi arbejder meget med, det er det, man kan kalde for det planparallelle, hvor han arbejder med linjer, der går sådan her, frem for linjer, der måske går sådan her. For det er jo en konstruktion, det her med perspektiv. Så han skaber ligesom sit eget lidt fladere, men hvor tingene kommer til at stå på en mere hammershøjsk måde. Man kan ane gårdene her, og hans registreringer fejler jo ikke noget. Det her er en tegning, som han har lavet, som er et forstudie til Kongevejen. Og der er jo en rytme i det, en nærmest symmetrisk rytme. 2, 3, 2, 3'er. Men i det endelige bryder han med den rytme. Det bliver næsten for harmonisk. Og her har vi også det planparallelle, at vejen går her, og man kan ane huse på horisontlinjen. Og noget, som jeg synes er ret interessant, det er jo at se vejen fra en skitse til det endelige. Det her er solregn, forstudiet til solregn. Solregn er jo, når det både skinner og regner på samme tid. Det er set før. Nå, men i forstudiet har vi ligesom en gård herinde, og vi har en vej op til det, altså en form for diagonal ind i billedet, som skaber noget dybde. Vi har en relativt rolig himmel. I det endelige resultat, der har vi en noget mere urolig himmel, og gården er nærmest ikke eksisterende, og vejen, der skabte diagonalen, ses heller ikke. Der er forskellige ting, der skal afprøves, men jeg vil sådan set også gerne have studiet hængende derhjemme. Rytmer er han god til. Prøv at se det her landskab fra lejre. Bakkerne, bevoksningen og så rytmen i skyerne. At han også var i stand til at indfange blæsten, ser man her. Det er en ungskov fra Trørød. Jeg har den der fornemmelse af, at den her citrende døvede måde at male på, minder om, at vinden rusker i det her landskab. Kunne også fange månelyset i naturen. Det er et helt romantisk billede. Så på spørgsmålet om, kommer han aldrig nogensinde ud? Jo, det gjorde han. Han vægtede de forskellige motivgrupper. Så kan det godt være, at han er mest kendt for interiørbillederne, men at han samme år, som han laver vores værk, kan skabe det her værk fra Fortunen. Der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.